Jeg vil her vise sætningen om medianer. Medianerne skærer hinanden i samme punkt. Der er 3 af dem, og skæringspunktet deler medianerne i forhold 1 til 2. Altså sætningen siger, at de 3 medianer skærer i samme punkt, og at skæringspunktet deler medianerne i forholdet 1 til 2. Altså eksempelvis et linjestykke AD er dobbelt så stort som D til G. Lad os prøve at gøre det. Vi konstruerer først trekant ABC, og her konstruerer vi nu 2 medianer, altså fra vinkelspids og ned midt på modstående side, vinkelspids ned midt på modstående side. De to skærer uundgåeligt hinanden. Nu skal vi så bare vise, at den linje, der løber igennem B og D, at den skærer midt på linjestykket AC, fordi så vil medianen, nemlig fra vinkelspidsen ned midt på modstående side linje, kunne tegnes der. Og bagefter så viser vi så, at det her linjestykke er halvt så stort som det herovre. Lad os prøve det. Vi starter med at tegne den linje ned igennem BD. Det gør vi her. Og den tegner vi på den måde, at linjestykket B til D er nøjagtigt lige så stort som fra D til H. Så når vi har konstrueret sådan 2 lige store linjestykker, så har vi H. Og der hvor linjen skærer A til C, der sætter vi punktet E. Og nu kunne vi jo godt tænke os at vise, at det her rent faktisk var midtpunktet på A til C. Okay. Hvordan kan vi gøre det? Jo, eftersom den her var lige så lang som den her, og over i denne her, på den her side af trekanten, der er B til G lige så stor som B til C, eftersom det var en median, vi tegnede, den går ned midt på modstående side. Så har vi her en trekant, hvor vi har en midtpunktstransversal. Og sætningen om midtpunktstransversaler siger, at en midtpunktstransversal, som går midt fra den ene side til midt på den anden, er halvt så stor som den sidste side i trekanten. Det vil sige, at DG er halvt så stor som HC, og den er parallel med HC. Det siger sætningen også. Og hvis DG er parallel med den her, så må hele linjestykket her, A til G, være parallel med H til C. Det må så også betyde, at A til D, eftersom det er en del af linjestykket, er parallel med H til C. Okay, tilsvarende så kan vi se herover, at vi har en trekant ABH. Deri har vi også en midtpunktstransversal, fordi den D ligger midt på linjestykket BH, og F ligger midt på linjestykket BA, eftersom det var en median, vi konstruerede der. Så bliver FD parallel og halvt så stor som AH. Altså hele linjestykket her er igen parallel med AH. Det er det samme som at DC er parallel med AH. Og eftersom DC er parallel med AH, og AD er parallel med HC, så har vi et parallelogram. I et parallelogram, der er siderne parvis lige store, det vil sige, at de her to er nu pludselig lige store, og de her er lige store, eftersom det er et parallelogram. Endvidere gælder der et parallelogram af diagonalerne. De skærer hinanden midt på. Så E er skæringspunktet midt på diagonalerne, og eftersom AC er den ene af diagonalerne i et parallelogram, og E skærer E midt på, jamen så har vi nu vist, at E faktisk falder midt på linjestykket AC, og eftersom linjen løber igennem B og D, og også igennem E, så er det linjestykke, vi nu har her, det samme som vores median. Det var den første del af sætningen. Nu skal vi bare vise, at denne her er halvt så stor som denne her, eller denne her er halvt så stor som denne her, eller denne her er halvt så stor som denne her. Men det kommer ret nemt ned fra vores sætning, fordi eftersom det her det var et parallelogram, så ved vi, at AD er nøjagtigt lige så lang som HC. Men vi ved også lige fra, at DG, eftersom det er midtpunktstransversal, var halvt så stor som HC. Jamen eftersom at AD er lige så stor som HC, så må DG også være halvt så stor som AD. Og tilsvarende gælder der selvfølgelig for de andre, altså FD er halvt så stor som AH, og AH er lige så stor som DC. Altså må FD være halvt så stor som DC, og det gælder også for den sidste. Og så har vi vist sætningen om, at de 3 medianer, de skærer hinanden i samme skæringspunkt, og skæringspunktet deler medianerne i forholdet 1 til 2. Sådan.